Hej alle sammen og velkommen til den her video. Så i dag skal jeg endelig vise jer min færdige sweater. Og jeg har glædet mig så meget til det her øjeblik. Det føles som om jeg har været i gang i et halvt år. Men jeg mener faktisk kun, at det har taget mig 2 måneder at lave den her sweater. Jeg synes faktisk, det er meget sejt. Men er I klar? Den kommer her. Yeah! Det her, det er foran på den. Og det her, det er bagpå. Jeg kommer i den her video til at vise jer, hvordan jeg har lavet den. Jeg viser jer alle de der små detaljeting, som for eksempel, hvordan man syr firkanter sammen. Hvordan man laver sådan den her kant heroppe. Og hvordan man for eksempel laver sådan et ærme herude. I skal tage det mere som en hjælpende guide, end som en decideret tutorial. Fordi jeg har ikke valgt at filme hvert step, jeg gør mega præcist. Og videoerne er måske heller ikke af bedste kvalitet, fordi jeg har optaget det på min telefon. Fordi jeg ligesom bare gerne vil dokumentere, hvordan jeg har lavet den. Så I kan også bare se det som en dokumentation af min sweater. Og hvis I så har lyst til at på et tidspunkt lave en video, hvor jeg i dybden viser sådan der præcis alt, hvad man gør. Sådan en mega redigeret video, hvor jeg laver en anden sweater eller et eller andet, så må I skrive ned i kommentarboksen, hvis I ikke synes, at den her video gik nok i dybden med, hvordan man gør. Udover det, så skal jeg nok også lige nævne, at man skal have lidt erfaring med at hækle, før man vil kunne hoppe ud i det her projekt. Ikke at man ikke kan lave en cardigan som det første, men man skal kunne finde ud af at hækle de her firkanter, fordi jeg viser jer ikke, hvordan man laver firkanterne. Dog har jeg lavet en video, som viser jer, hvordan man laver en bedstemor firkant, en helt almindelig bedstemor firkant, så den vil jeg selvfølgelig linke op i infokastene og nede i beskrivelsesboksen, så I kan se den video, inden I ser den her, hvis I altså ikke ved, hvordan man gør det. Men ja, jeg håber, at I vil nyde den her video, og at den måske kan inspirere jer til jeres næste hækleprojekt. Så jeg synes bare, at vi skal til at komme i gang. Okay, så i de her 2 måneder, hvor jeg har været i gang med min sweater, har jeg faktisk ikke hæklet alene. Jeg har siddet og hæklet sammen med Mikkel, og han har også været i gang med et sweaterprojekt. Han er dog ikke færdig endnu, men det har bare været mega skønt ikke at være alene om det. Jeg kommer desværre ikke til at vise jer, hvordan man laver firkanterne, men jeg kommer til at vise jer fra, at jeg begynder at samle den, til at den er færdig. Hvis der er nogle specielle slags firkanter, som I gerne vil lære at lave, så må I meget gerne skrive ned i kommentarboksen, hvilke. Så kan det være, at jeg laver en video på et tidspunkt, hvor jeg viser jer, hvordan man gør. Okay, så jeg har lige lagt alle firkanterne ud på gulvet, sådan, så det former min cardigan. I skal forestille jer, at denne her, altså lige her, der er 5 gange 5. Og det er ligesom ryggen på cardiganen. Og heroppe, der har vi så det, som skal folde nedover, som er forsiden, hvor der her i midten, så her, der er plads til, at jeg skal sy sådan noget ribbing ind og sætte nogle knapper. Så når man folder det over, bliver det ligesom til en cardigan, og så skuldrene lige her. Og det der går ud her, det er ærmerne. Og jeg er lidt i tvivl om ærmerne skal være 3 eller 4 lange. Det kommer også an på, hvor lang jeg vil lave den der ribbing ud i siderne. Så det skal jeg lige finde ud af. Men wow, det ser virkelig spændende ud, og jeg glæder mig til at begynde at sy det sammen. Så det jeg sidder og gør er basically bare, at jeg har et stykke garn med en broderienål, og så sidder jeg og syr dem sammen på bagsiden, sådan, så det her bagsiden og det her om er forsiden. Så syr jeg hele vejen ned her, og så begynder jeg at sy den her vej, sådan, så jeg til sidst har ligesom en hel række, som sidder sammen, og så sætter jeg den der på, og så den næste. Og jeg har lige vendt dem om, da jeg viste jer det før. Der vendte de ligesom den rigtige vej, eller hvad man kan sige. Altså fordi I kan se for eksempel denne her firkant. For det første er den jo spejlvendt, og for det andet så er der sådan nogle her snore her, de skal jo vende ind af. Så jeg har vendt dem den anden vej, sådan, så jeg syr dem på indersiden. Sådan så når man vender dem om, så bliver de rigtig flotte. Okay, så jeg tænker alligevel vise jer, hvordan jeg syr mine sweater sammen. For der er mange af jer, der spørger, hvordan man syr. Og basically er det, jeg gør, at jeg tager min nål og tråd. Og så stikker jeg den ind i her. Så igennem her og igennem her. Og hiver. Og så gør jeg det samme igennem her. Hiver. Og det skaber ligesom sådan nogle... Ja, I kan se det her. Det er måske nemmere at se herover. Sådan der. Og man kan nærmest ikke se det på den anden side. Nogle gange kan man, hvis man strækker lidt i det. Men jeg synes faktisk, det ser ret cute ud. For eksempel her kan man også se det, hvis man hiver lidt i det. Men jeg synes ikke, det gør noget. Jeg synes, det er cute. Så det er det, jeg gør. Okay, så nu har jeg syet alle firkanterne sammen, så nogenlunde der i hvert fald. Det her, det er forsiden her, der skal der selvfølgelig være nogle knapper og sådan noget. Jeg har ikke syet den sammen her i midten, fordi jeg lige skal se, om den sådan nogenlunde passer. Og her kan I se, hvordan den ser ud bagpå. Så ja, så det er mega spændende. Nu tror jeg, at jeg skal prøve at sy den sammen her og sy ærmer på. Okay, det er 2 uger siden eller sådan noget, sidst jeg opdaterede jer. Men jeg har fundet ud af, at sweateren bliver for lille ved, at jeg bare ligesom... Altså, lige nu sidder de her ikke sammen. Den sidder her og her, og jeg har fået syet ærmer på i begge sider.
Men jeg har fundet ud af, at hvis jeg bare lavede knapper her, altså en kant her og en kant her, så knapper, så bliver den for lille på grund af mine bryster. Så i stedet for at tilføje en enkel række mere, så tilføjer jeg to, og så laver jeg den lukket, sådan, så der kommer ikke til at være nogen knapper. Det kommer ikke til at være en cardigan, det kommer egentlig bare til at være en sweater. Så nu vil jeg sy det her sammen, sådan så at det bliver en lukket sweater, og så skal jeg finde ud af at lave noget heroppe med halsen, og lave nogle pæne ender på ærmerne, og hernede i kanten, så... Yes. Det der, når ens hund bare sætter sig om på ens hækleprojekt. hvor hyggeligt. Ja, yeah. Så hyggeligt. Okay, nu har jeg lavet det første ærme, som I kan se her. Nu tager jeg lige på den her vej, bare så I kan fornemme det. Og nu vil jeg vise jer på det andet ærme, hvordan jeg altså har gjort det. Det jeg er i gang med lige nu, det er, at jeg laver single crochet hele vejen rundt om. Og det er sådan rimelig simpelt. Man stikker bare nålen ind her. Tag snoren med tilbage. Og igennem begge to. Viser det lige igen. Nålen igennem, snoren med. Og igennem begge to. Og det skal man gøre hele vejen rundt. Okay, så nu er vi i gang med at lave det, der sidder rundt om armen. Det hedder en brim på engelsk. Jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk. Men det er det samme. Det er bare single crochet, så man går ind i den første. Snoren med igennem. Og igennem. Og det gør man hele vejen over. Og så når man har lavet den sidste, så laver man lige en enkel kæde, eller hvad man kalder det. Vender den om og starter forfra. Og det bliver man ved med, indtil den er lang nok til at kunne være rundt om håndledet. Og så pludselig lidt ekstra. Man skal huske, at de også er sådan... at den er så stretchable. Men ja, altså længden, den kommer ind på, hvor løs man vil have den, eller hvor stram man vil have den. Bare husk, at håndledet skal kunne komme igennem cirklen til sidst. Når man så har lavet denne her, så vender man den på rangen, så det vil sige med syning udad, altså her, hvor jeg har hæklet den sammen, så den er pæn på den her side, og ikke pæn på den her side. Så altså rangen udad, og det samme med trøjen, rangen udad. Og nu skal man til at hækle det sammen. Og som I kan se, så er størrelsesforholdene lidt skæve, fordi at denne her jo ligesom er meget mindre end ærmet. Men det var denne her altså også, at det er fuldkommen det samme. Det man bare gør, er at man ligesom syr, i stedet for normalvis, så vil man sy en ind i en og en ind i en, hvis det giver mening. Så syr man måske tre gange ned i den samme. Eller fire gange ned i den samme, og så den næste tre gange ned i den samme, tre gange ned i den samme, indtil man ligesom får et ærme, som er sådan sammenpresset, så for eksempel her. Jeg håber, I forstår, hvad jeg mener, men det vil jeg gøre, og så vil jeg vise jer den på. Okay, så sådan her ser den ud indtil videre. Den er på ingen måde færdig, fordi det her, som jeg lige har lavet her på mine håndled, det skal jeg også lave hernede i bunden, så den ligesom sådan krøller lidt ind. Og så skal jeg finde ud af, hvad jeg skal gøre heroppe ved mit bryst, eller sådan her, hvor den går op mod halsen. På ryggen ser den sådan her ud. Okay, så nu er jeg i gang med at gøre det allersidste ved min cardigan. Og det er, at jeg laver sådan nogle her scallops. Jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk. Men i hvert fald sådan nogle her små blonde-agtige ting her i kanten af min hals. Og det vil jeg lige hurtigt vise jer, hvordan man gør. Okay, så nu har jeg lige lavet en her, som I kan se. Og nu skal jeg lave en til. Så det første, man gør, er, at man springer en over. Så man går ligesom hen i den her over. Så man tager snor rundt om. Ind igennem her, tilbage, og så laver man ligesom double crochet, tror jeg det hedder. Hov, sådan der. Og dem skal man lave fem af ind i samme hul, så vi laver lige fire mere af dem. Så er der fem, så springer man en over og laver en slip stitch ind i den her, så ind i, snor igennem, og så her, og så springer man en over, og så laver man fem i den, og springer en over og laver slip stitch, og sådan fortsætter man sådan set bare. Jeg vil lige indsætte nogle klip her af mig med sweateren på. Jeg synes, den er blevet så flot. Altså, jeg er mega stolt af mig selv, og jeg synes, det er sindssygt, at jeg har lavet den her som en af mine første hækleprojekter. Jeg har selvfølgelig lavet en masse hatte, men jeg er bare mega stolt, og jeg glæder mig til at få den brugt.
Selvfølgelig er der en masse ting, som kunne være forbedret. Der er nogle ting, som jeg er lidt utilfreds med, som kunne have været bedre ifølge mig. Men jeg tror, det er nogle små ting, som jeg kun selv lægger mærke til, fordi det er mig, der har lavet, når man altid er mere kritisk over for sig selv. Så alt i alt er jeg som sagt mega stolt og mega glad, og de ting, som jeg synes er lidt træls, eller hvad man kan sige, kan jeg jo bare forbedre til mit næste projekt. Okay, så jeg vil lige forklare lidt omkring, hvor mange firkanter jeg har brugt, og så videre. Så foran, der var det jo faktisk meningen, at det skulle have været en cardigan, altså at den skulle have været med knapper her og så videre. Men fordi jeg fandt ud af, at mine bryster var for store, og det bare ikke ville fungere, så valgte jeg at sy 8 ekstra firkanter ind i stedet for, så den er faktisk større foran, end den er bagpå. Så jeg har brugt 28 firkanter til foran, og så har jeg brugt 25 til bagpå, altså 5x5, så den er 5 her og 5 ned. Ærmerne, de er 4x4, så der har jeg brugt 16 firkanter til hvert ærme. Og det betyder, at jeg i alt har brugt 85 firkanter til at lave sweateren. Jeg har dokumenteret rigtig, rigtig meget af min hækle journey inde på min Instagram, så hvis ikke I følger med der i forvejen, så vil jeg klart anbefale, at I gør det. Jeg vil lige ind og kigge, hvornår jeg påbegyndte det her projekt. Jeg begyndte for cirka 8 uger siden, så det vil sige lidt over 2 måneder siden, og jeg blev færdig for 2 uger siden. Så det passer faktisk præcis med, at jeg cirka har brugt 2 måneder på det her projekt. Hvis jeg havde taget mig sammen og hæklet hver evig eneste dag, så havde jeg måske kunne gøre det på en måned. Men jeg tog mig tid, og jeg vil ikke gøre det til en stressende proces, fordi det, jeg også synes, der er vigtigt ved at hækle, det er, at man skal tage det stille og roligt, og det skal være mere afstressende end stressende, fordi der er jo ikke noget formål ved at sidde og hækle, hvis man bare sådan er, åh nej, jeg skal blive færdig og sidde og skynde sig, og sådan. Så det er ikke sjovt. Jeg håber, at I kunne bruge den her guide til et eller andet, og i hvert fald få noget inspiration til, hvad jeres næste hækleprojekt måske kunne være. Og I må endelig skrive ned i kommentarboksen, hvis der er en speciel af firkanterne, som I gerne vil lære at lave, så kan det være, at jeg viser jer det i en anden video. Og ellers så held og lykke med alle jeres fremtidige projekter. Jeg vil elske at se dem. Læg dem ud på jeres story på Instagram og tag mig. Så skal jeg nok reagere og eventuelt dele det på min story også, så vi kan sprede en masse hækleglæde og inspirere hinanden. Så ja, det var det for den her video. Tusind tak, fordi I så med. Og så ses vi forhåbentlig meget snart igen. Hej hej!